coast. Halløj. Hej allesammen, og velkommen til dagens video. Ja, nu kunne det godt være, at du tænker, altså Niklas, det der i starten, den der intro med solbrillerne og sådan noget, der, altså hvad fanden var det for noget? Og det kan jeg godt forstå, men det er simpelthen fordi, at dagens emne er... Prøv at det der sker ikke sådan der, det er, at jeg sådan der står ude foran klubben, sådan der... Og du ved, jeg tænker sådan der, hvad laver jeg egentlig her? Men så er jeg sådan der, altså, der er jo nogle af mine kammerater, der er på vej, de har flasker sådan der, du ved, sådan der, det, altså, det er bare sådan der mærkeligt, men jeg tænker, okay, alligevel, jeg må ind på en eller anden måde, sådan der. Så jeg ringer sådan der til en, og en af mine kammerater selvfølgelig, som har VIP-adgang og sådan der, og så siger han sådan der, du ved, altså, jeg kan sagtens få dig ind og sådan der. Forstod du noget af det der? Nej, ikke, nej. Nej, men det er sjovt, fordi det gør jeg nemlig heller ikke. Og dagens emne i dag, det er, at unge i dag, og nu ved jeg godt, at jeg selv kun er 26, så rolig nu. Ro i trussen. Men de unge, dermed sagt teenagerne, og nu kommer jeg til at lyde som en gammel sur mand. Og ved du hvad, det er lige præcis meningen med dagens indlæg. Fordi, og nu skal jeg passe på, at jeg ikke kommer til at lyde for heldig, inden jeg kommer for godt i gang. Fordi da jeg var ung, der snakkede jeg garanteret også mærkeligt og lavede nogle andre ting. Men grunden til, at jeg laver det her indlæg i dag, det er simpelthen fordi, at jeg synes, at jer unge, der sidder derude og kigger med. Jeg tænker teenager, jeg tænker jer i den alder her, hvor det bliver lidt svært, hvor der er noget, der begynder at springe ud, så at sige, af jeres ansigter. Prøv nu lige at tage jer sammen med det danske sprog. Fordi, min kære bumsede ven, du ødelægger det totalt. Og jeg kan simpelthen umuligt være den eneste, der har overhørt samtaler som den, jeg lavede lige før, hvor der er en eller flere, der står og snakker, og det værste ved det er, at de kan jo stå og snakke i længere tid, og det giver ikke noget mening. Det er fyldord, det er sådan der, ja, ikke? Det er helt sikkert. Det er jo alt, altså, der er så meget fyld, så meget lort i sproget. Tal til hinanden. Brug sproget, som det skal bruges. Jeg siger ikke, at vi skal... Og tage rigsdansk igen og tage det danske modersmål tilbage til de gamle dage. Men de har en pude i ryggen. Det ser ud som om, de sidder frygtelig langt. Det er jo ikke det, jeg siger. Og jeg siger heller ikke selv, at jeg er perfekt. Jeg ved godt, der er sådan lidt smart København over den måde, jeg taler på. Så jeg snakker altså ikke om dialekt her, venner. Jeg snakker om, at vi skal lade være med at putte en masse mærkelige, lorte fyldord ind i sproget, som ikke giver noget til samtalen, og som bare er f***ing irriterende at høre på. Så hvis du ser med derude, kære generation, sådan der, vil du så ikke godt være sød og tænke lidt over det, jeg har sagt her. Tak skal du have. Og med de ord, det var dagens video. Lad os nu passe lidt på det danske sprog og bevare nogle af de dejlige ting, vi har i det. Og ellers, så er der bare tilbage at sige, at til vi ses igen næste gang, ha' det rigtig godt. I don't wanna know. Loving you so, the way I used to love you, no. You are